Vi har en forventet landing på helipaden. Det er Rescue 1. Kan du mærke, at jeg er helt op at køre? Jeg er helt rød i kinder. Jeg synes, det er så spændende. Rigshospitalet, de har et hav af mandlige portører. Og så har de én kvindelig portør. Hun hedder Nadja. Hejsa. Du, gud, jeg fik døren til at åbne dig. Hej, Jan. Tak fordi du måtte komme. Rigets eneste kvindelige portør. Og lad mig sige det, som mand ikke, altså Nadja, hun skulle eddermame ikke rende ret mange gange rundt om min seng, før jeg ville bede hende om at køre den op på den afdeling, hvor jeg rent har faktisk hører hjemme, ikke? Nadja, hvad sker der? Vi redder en masse liv og tager imod nogle helikopter og hjælper en masse patienter. Er det dig, der tager imod op på platformen der? Ja, det er det. Oh, kan vi komme op og se det, eller? Det kan vi i hvert fald. Lad os få dem til at lave kald, skal vi ikke det? Så kan vi høre, hvordan det lyder. Ja. Gud, jeg bliver sådan helt nervøs på. Det skal du ikke. Skal vi ikke gøre det? Det er fra MK, det er et helikopterkald, og vi har en forventet landing på helipadden. Det er Rescue 1. Ved du hvad, lige mens den kører, så står jeg og tænker, hvad nu hvis lige du har aftalt, kan vi ikke lige lave det bare til ære for seeren? Og så der, lige der, så får de melding om, at der er en helikopter på vej. Det er jo det, alle snakker om, når luftalarmen den går klokken 12. Ja, jamen, det er typisk. Hvad den dag, der er A-bombeangreb, ikke? Ja, det skal lige passe. Kan du mærke, at jeg er helt op at køre? Jeg er helt røde kinder. Jeg synes, det er så spændende. Jamen, det er godt. Hvor skal vi hen? Lad os gå op på platformen. Det er ligesom indkøbscenter. Ja. Udsigt. Hold nu kæft. Nyd udsigten. Jamen, den er fantastisk. Super. Og faktisk, så vil du sikkert ikke tro mig, men på selve platformen, der er indbygget varme. I lamellerne? Ja, så om vinteren, så der ikke fryser, så ikke kommer is. Altså, der er gulvvarme her? Der er gulvvarme, ja. Må jeg sige noget? Ja. Og det kan du være ligeglad med. Den er egentlig ret stor. Jamen, det er den. Den er 1000 kvadratmeter. Det er en god parcel husgrund. Jamen, altså, nu vil jeg sige, når det blæser og alt det der, men selv en fuld helikopterpilot kan jo lande på den her, ikke? Ja, ja. Hvorfor fanden står der et stort H op på helipadden? Den er på størrelse med parken, for fanden. Er der nogensinde nogen, der har tænkt, det der H forstår jeg ikke en skid af? Nej, jeg lander på den der trampolin ude i Brøndshøj i stedet for, ikke? Altså. Må jeg sige noget? Og det er jo ikke noget med jer at gøre, for de er her ikke i aften. Piloterne, helikopterpiloterne. Er de ikke bedre lidt fimsede? Undskyld, jeg spørger. Der er gulvvarme op på den der hele alle. Helikopterpiloter, det er sådan nogle, der normalt lander i en sump i Vietnam, for fanden, ikke? Der skal være gulvvarme. Jamen, er de blevet ligesom lastbilchauffører, hvor de sådan tager deres træsko af og lige stiller ved siden af, når de så kører derud af det? Åh, nej, jeg vil helst ikke gå ud, hvis der er koldt på gulvet. Det